jeg hedder Anne-Katrine, og jeg er mor til Erik og sidder i forældrerådet. Og jeg er i gang med at pakke Eriks vinterhalvårstaske. Og det gør jeg på en måde, som pædagogerne anbefaler, for at gøre det nemt for dem. Jeg starter med at have forskellige tøj liggende. Jeg har 2 sæt strømper, 3 sæt underbukser. Erik, han går sådan set ikke med ble mere, men hvis jeres barn er ved at være blefri, anbefaler de flere, måske 5 underbukser. Det er lidt, hvordan I selv vurderer jeres barn. Så har vi 2 t-shirt, trøjer, 1 sæt bukser, og igen bukser ligesom underbukser. Hvis jeres barn er ved at være blefri og har nogle uheld, så nok også nogle flere bukser. En tyk trøje, en hue, hvis ikke de allerede har den på fra morgenen af. Hvis jeres barn også bruger bleer, har vi 3 bleer med, nogle vådservietter og en pose til bleerne. Samtidig har vi også den store madpakke og den lille madpakke og en drikkedunk. Når jeg så pakker det tøj ned i taskerne, vil de meget gerne have det i plastikposer, fordi når det bliver regnvejr, bliver taskerne våde, og så bliver skiftetøjet også vådt. Så jeg pakker en taske med underbukser, en pose med underbukser og med strømper. Så folder jeg den sammen og lægger ned. Så pakker jeg en pose med t-shirt og med bukser. Så pakker jeg en pose med den tykke trøje. Og en hue. Og lægger ned i. Og øverst ligger den store madkasse i først, og så den lille. Og her i siden sætter jeg drikkedunken, hvis at den kan sidde der. Så tager jeg bleerne. 3 bleer i en pose. Sammen med vådservietterne og skiftepose. Og det lægger jeg ned i forreste lomme af tasken. Så er det jo ved at blive koldt, og derfor gør jeg det, at jeg giver Erik sådan nogle små handsker med navnemærke. Jeg har navnemærke på alt tøj. Hvis I gerne vil have jeres tøj tilbage igen, så er det en god idé at sætte navnemærke på, fordi det er meget nemmere for pædagogerne at se. Så jeg giver som regel Erik dem her med, fordi han kan godt lide det, når det lige går fra overgang til fra varmt til koldt. Der er også handskeordning i børnehaven, når det bliver vinter, og der er det sådan nogle handsker her, børnene får på. Så når jeg afleverer Erik om morgenen, så klæder jeg ham jo som regel på, hvordan vejret er. Det er enten i noget termotøj, eller noget regntøj. Han har også sådan en tynd overgangsflyverdragt, hvis det var det. Og han har en almindelig flyverdragt. Inden jeg afleverer Erik om morgenen, kigger jeg som regel også på vejret. I øjeblikket der bliver han sådan set afleveret i sådan en her, hvis det er fint vejr. Hvis jeg kan se, at det bliver regnvejr op ad dagen, så tager jeg lige hans regntøj, hans regnbukser og hans regnjakke og pakker med ned i tasken. Og ellers så sørger personalet også for, at de har det rigtige tøj med ned, hvor de tager det med i en trækvogn. Og igen, husk navnemærker, hvis I vil have, at barnet skal have jeres tøj med hjem igen. I Eriks garderobe, der har jeg et sæt skiunderbukser. Erik har 2, men bare et sæt er fint. Så har jeg 5 par bukser. Så har jeg også 5 trøjer. Jeg har 5 undertrøjer.
Jeg har 2 tykke trøjer. Jeg har 5 par underbukser. Jeg har 4 par strømper, hvoraf den ene er uldstrømpe. Den er også en god idé at lægge i tasken her om vinteren. Så har jeg en hue. Og så har jeg et ekstra sæt handsker til hjem. På overtøjssiden, der har jeg et ekstra sæt regntøj, som der kommer i en anden kasse. Det er regnbukser, en regnjakke og en ekstra flyverdragt. Og igen, husk navn i tøjet, så personalet ved det. Så er vi kommet ud i garderoben, og jeg starter med ekstra overtøjskassen. Der sætter jeg den på den øverste hylde. Det vil personalet gerne have. Det almindelige tøj, skiftetøj, det kommer på den nederste hylde. Så den skiftetøj er i den her, og overtøj er på øverste hylde. Ja. Så kommer han om morgenen, og det er forskelligt, hvad han har på om morgenen. Men typisk på Eriks garderobe hænger der et sæt regntøj. En varm trøje. Et sæt termotøj. En varm jakke. Hans tynde flyverdragt. Og en almindelig flyverdragt. Af fodtøj er det også igen, hvad han kommer i af fodtøj. Men der vil altid være et sæt almindelige sko. Et par støvler. Og et par vintergummistøvler. Og igen, husk navn i sko også.